Der var en gang, hvor et fjernsyn eller en telefon fra B&O var top trendy. Men i de senere år har det knebet for Struer-virksomheden med at få især de yngre kunder overbevist om det. Derfor har B&O bedt de unge selv om hjælp. I de seneste 3 uger har 41 europæiske studerende været på besøg for at udtænke kreative idéer til, hvordan fremtidens teknik skal se ud. This is just a prototype to show that the concept really works. Store idéer udtænkt i Struer. Bang & Olufsen har inviteret 41 europæiske studerende på Innovation Camp, en sommerskole, hvor unge skal idéudvikle på fremtidens B&O-produkter. En af de kreative unge er Miguel Ristor fra Portugal. Han har arbejdet på en skihjelm med indbygget telefon, GPS og musikafspiller. If you get a call, the music stops and you can answer the phone. Unge fra Danmark og 5 andre lande har arbejdet på produkter i 3 uger. For eksempel en højttaler, der kan betjenes med en sensor, eller en solcelleoplader til telefonen. It's a great experience. People from different nationalities, the culture, everything. It's really intensive. I dag er sidste dag på projektet, og de unge talenter skal fremvise deres idé for cheferne. Det giver os jo faktisk nogle konkrete idéer, som vi potentielt kan lave forretning ud af i fremtiden. Og nogle idéer, som måske er svære for os som virksomhed at få internt. Struer-virksomheden har allerede et af de unges koncepter i kikkerten. Der har vi faktisk et konkret produkt, som man kunne arbejde med i fremtiden. Så nogle af tingene får jeg ikke lov til at filme. Portugiseren håber på, at cheferne ser fordele i hans idé, også selvom han ikke får del i fortjenesten. Yes, they can do some money with our product, but I believe if our products are that good, I can still do some other product in other place, or they even might call me and ask me, "Oh, come here." Gode idéer er vigtige for en global virksomhed som B&O for at overleve. Det er jo de fantastiske idéer, der skal gøre os virkelig konkurrencedygtige i fremtiden og komme med nogle produkter, som er anderledes end det, som konkurrenterne har. B&O holder samtidig øje med, om nogle af de unge talenter kan tilbydes job i virksomheden senere.